Der er kommet helt nyt merch. Hvis du kunne tænke dig noget, så husk at slå ned på linket i beskrivelsen og bestil det, inden det er for sent. Hej som, og velkommen til endnu en video i dag. Og i dag, der er det simpelthen et nyt simulatorspil, som hedder Gear Simulator. Altså det, betyder jo simpelthen bare alt det du har på. Du har, hvis du, din brynje og din, hvad hedder det, dit svær og alt det der. Det er bare Gear. Gear Simulator. Og øh, så står der som nummer et her, gå hen til en crate og køb noget gear. Så lad os da købe noget gear Bum, hvad får vi? Åh oh, vi fik en bue En hjemmelavet bue Det lyder ikke så godt, men jeg tror gear her Equip Nu har vi en hjemmelavet bue på Okay, men kan da skyde folk i hvert fald, og så er det meningen tror jeg for at få flere coins skal du dræbe andre spillere 10 coins per drab Så det vil sige Åh, oh, sådan der, nu kan jeg skyde på dem Og jeg tror ikke det er mig der skyder, eller det ved jeg ikke Er det mig der skår, slår, slår så meget? Eller skader så meget? Det tror jeg ikke, jeg kan ikke engang ramme ham der skal ikke hoppe? Lad no, hoppe Jeg skal ramme dig Okay, jeg kan ikke ramme ham mere. Target Come on <laughs> jeg Kan ikke ramme ham mere? Åh, oh, hej, hallo Åh, oh, okay Han, øh, han dræbte mig Han dræbte mig ret meget uh, Okay, hvad er der? Boost her Og oh, så kan man købe en mulige ting Hvad er det her? Plus et gear Og oh, så kan jeg få flere gear Det vil jeg gerne have Plus 5 Ultra Jeg aner ikke, hvad det betyder Plus 5 til storage Unlimited Double coins Ja, tak Øh, uh, hvad betyder det der? Individual weapon. Den tror jeg gerne, at jeg vil købe. Jeg ved ikke helt, hvad det gør. Men okay. Så er der vi købte lidt boost. Aura. Og så er der, uh, hvad hedder det, efter hvor mange man har dræbt, tror jeg. Der er faktisk kommet en kode, som hedder release. Sådan der. Bum, 100 coins. Fik jeg lige 100 coins. Okay, det vil, se. det vil, faktisk sige, at vi kan købe sådan en her. Boop. Please, vi får noget godt. Please, vi får noget godt. Vi fik nogle klør. Okay Og så tager vi dem her oh, den der Gosthorn! Bum Og jeg kun to på Okay så tager vi den her Og så tager vi den her på Hvad er det der horn noget Woop Og oh. Ha Kom så mine skyer Efter ham Og så imens så kan jeg lige have den her på Prøv lige så hurtigt jeg Woop Og på se Åh oh. What han døde Og det er de her klør Det var ingen det Hvis jeg nu tager den her ikke Og okay, gør sådan her Kom, og oh, der så stadig reloading. What, den reloader meget? Nej, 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 du skal ikke ramme mig. Nej, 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 og oh, så so er det mig, så so er det mig, så so er det mig. Okay, det kan jeg i hvert fald ikke gøre. Okay, ham han er god. Valu, han hedder Valu. Okay, det må være svært det der, men vi har den her. Vi har den her ting her. Okay, hvad er det der derovre? 299. Nå, no, nej, no, det, er det ikke den, vi lige har købt? Det tror jeg, det er. Okay, hvis vi har den her. Kom an. Uh, jeg skal nok ikke have den fremme. Kom an. Kom, så han. Kom. Og han tager ikke. Hvorfor tager du ikke? Hvorfor tager du ikke at komme herover? Come on, oh nu gør han det gør Han gør det nu han ja, kommer ikke engang Hvorfor? Åh <laughs> oh, nu Det er noget ikke engang gør noget og oh, jeg er noget ikke engang gør noget Okay, han har meget Han er en skader godt nok meget Hvis jeg nu for eksempel lige går hurtigere herhen, ikke? Og så lige gør sådan her og blokerer hele deres syn Og så gør mod ham her Dum! Sådan der, vi brugte dem Hvad så? Og oh, han flyver opad Han flyver også opad De flyver begge to opad og hvad så? Han døde! Vi har fået 80 coins! Ha, oh, den er god! What? Den er god! De flyver bare op, og så dør de direkte. Hej med dig! Du siger, jeg tror ikke, hun ser mig. Jeg tror ikke, hun ser mig. Vi skynder os hen. Og oh. oh. oh, hvad dør man, hvis man går herhen? Ja, det gør man. Okay, man dør. Jeg skal bare lige tjekke det. jeg skal bare lige tjekke det. Og oh, ham der, Valu, han har 61 kills. Vi har kun 3. Okay. Men øhm, er der nogen, der vil have med hornet? Det lyder mærkeligt. Men øhm, hej med dig. Du skal da ikke gå derind igen, du er lige død Nej, du skal ikke gå derind igen øh, Nej, du dør, hvis du går derind Men vil du hvad, jeg har bagholdsangreb Jeg har dig, yep, farvel med dig Åh, oh, der er de her to herover. Der er ham der valut der, han skal dø For nu kan jeg, jeg kan dræbe ham faktisk Hvis vi gør sådan her, jeg kan så ikke rigtig komme derover. Kan jeg komme herop, åh oh, det kan jeg Sådan der, hvor er han henne de her. jeg bruger det, jeg bruger det nu, sådan der Så er det brugt, nå hvad, hvad vi nu gør Hvad vi De rører over det Nej, det gør det ikke. Oh, og dig. Oh, han skader meget. Og oh, ham der, han kommer til. Ja, han, ja, okay, det, og oh, han døde. Færdig. nok. 120 har vi nu. Uh, hvad kan vi købe? Vi kan rigtig købe noget lige nu. Åh, oh, free? Free? Er der en gratis en? Åh, oh, bonus. Åh, oh, hver 10 minutter kan vi tage en. Der er et eller andet her. Fireball. Hvis vi nu lige tager den her af, de her klør ting af, og så tager den her fireball. Er den god? Og der er sådan en skyde det kan jeg godt lide Jeg kan faktisk godt lide sådan nogen der kan skyde For så kan vi stå langt væk og ikke komme tæt på ham der med sværet Og oh, kan vi lige snipe ham der? Og oh, kan vi? Jeg tror han er beskyttet i sin, på sin ø Med mindre at vi skyder videre her Og så til sidst så dør han Og oh, han går lidt ned Og! Oh. Nej, oh, jeg ved det ikke Døde han? Nej det gør han ikke Og oh, han har mistet lidt liv Han har mistet lidt liv Hej Og oh, så skal han der skydes på Boing Og så er det nu Så er det så er det Og oh, han bliver taget op Og hvad med dig? Hvad med dig? Og oh, han løber tilbage. Det kan du ikke gøre nu. Og oh, selv mine de der ting der, de går op. Åh oh, nej, han, han kom forbi. Åh, oh, sådan der. Vui Kom så. Nej, nej, nej. Ikke ham. Ikke Valu. Ikke Valu. Ah, ikke Valu. Løb. Ikke Valu. Åh, oh, jeg rammer ham. Jeg rammer ham der. Og oh, bum. Og oh, bum. oh, jeg er ikke død nu. Så prøver vi den her. Du, du, Åh, oh, den dræbte en. Hvor var Valu? Åh, oh, der er ham der, ikke? Han skal altså lige dø. Vui. Hvor er du hen? Har jeg dræbt Valu? Jeg har syv kills! Har jeg dræbt syv mennesker? Det er sgu da ret sejt, er det ikke? Det er da ret meget. Syv? Jeg synes, det er meget. Okay, vi kan faktisk købe 600 coins. For 150. Hmm, hvad kan vi købe for 600 coins? <gasps> vi har købt den bedste for 600. Eller for 500. Hvis vi kører for 150, så kan vi købe det bedste. Legendary crate. Lad os købe en legendary crate. Og oh, jeg ja. Poison skeleton scythe. Okay. Øh, væk med dig. Og Legendary, så nu har vi en Godly og en Legendary på Nu har vi den her, hvad gør den? Okay, det ser ikke så sej ud, at den slår bare Okay, men Aura Øh 50 kills, så får vi den her 50 kills oh, Vi kan også købe en for 500 Og oh, det kunne vi også Skal vi gøre det? Okay, så så så, så er det lige lovligt mange penge, vi har brugt på det her spil Det synes jeg er lige lovligt mange Okay, hej Hej, du. Hej, value. Har du... Nå, han, han kan ikke engang se mig Okay ved du hvad, vi skal altså hårdt han ham med Valuta. Kan vi holde lidt hurtigt på nogen måde? Jeg synes bare, han kan løbe så hurtigt. Det er nok fordi, han har en god speed. Han har det der er virkelig sejnet. Hvad er det for en aura? Jeg kan ikke se, hvad det er for en aura. Eller måske sværet, der er så godt. Det ved jeg faktisk ikke. Åh, oh, han er så stille. Vi laver det, her uh, torden noget hen mod. Så kan det være, at han ikke står stille lige om lidt. Så kan det være, en han svæver. Kom så. Så. Kom nu. Jep, han er død. Åh, oh, er med dig. er med Hvad? Kan nu nede. Hvad? Ja, det tænker jeg nok. Nede med dig Og oh, dig er jeg mig? Ja, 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 ja Åh, oh, han rammer mig Hvordan kan han ramme mig på den der? Åh, oh, så er det, det horntid Så er det horn er det Bliver jeg selv ramt af min egen horn? Dør jeg virkelig selv af mit eget? Gør jeg? Åh, oh, nej, det gør jeg ikke engang Okay, hvad nok er, er der nogen, der er død af det? Nej, det er ikke engang Den er god nok og sådan noget, den her oh, Så er noget med ham Okay, jeg kan okay, på ingen måde nakke ham What? Han er hurtig, mand What? Nej, nej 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 Nej, nej. nej er oh, så duer vi lige Hey, vi dyrer lige Og så lige den anden vej. Oh, nej, nej, han gik nærmere. den anden vej Også den høj Også lige den høj Oh Dammit, damn it han er han hurtigt. hurtig? Hvordan er det der svært? Det er mega sejt Det er et mega sejt svært der Det vil jeg også have, måske det er det legendary Det kunne faktisk godt Ja, måske er det det der, det ligner lidt det der, gør det ikke? Vi skal bare købe nogle flere af de der Okay, jeg har 8 kills Hej uh, med dig, jeg tror ikke du vil stå her Oh, det, det vil du faktisk heller ikke Men uh, jeg har faktisk lige nu 480 Det vil sige at vi faktisk snart kan Kan købe en ting mere, men jeg har lige fundet ud af en ting her, der, der er det en godly crate. Der får du ikke altid den der. Der er der chance for, at du får noget andet. Og det kan faktisk godt være, at ham der Valu, jeg har så skiftet øh, lobby siden, si, siden da. Men ham der, han havde måske den her. Jeg har faktisk virkelig meget lyst til at købe endnu en. Og så prøve at se, om vi får noget bedre. Please, vi får noget andet end det der horn. Phoenix pet Hvad er det for noget? Hvis vi lige så den her af. Og så godly Phoenix pet Hvad, hvad sker der, hvis jeg bruger den? Hvad gør den? Øhm Hvad er øh, Vi har et horn Og så har vi et phoenix pet Hvad gør det der phoenix pet? Nu bruger jeg den her Jeg tror ikke det vil blive stående oh. hvad, hvad gør phoenix pettet? Jeg vil vide hvad phoenix pettet? Click to direct Thunder the sky klik to direct Nå vi så trykker på ham Er det sådan noget med at jeg skal trykke på ham eller sådan noget? Hvad? Åh oh, er det hans egen Men hvis jeg nu trykker på ham hvad Hvorfor virker den her ikke? Hvorfor kan jeg ikke bruge mit Phoenix pet? Det der da pet Hvad? Oh, jeg, skal, jeg, skal ikke op i min egen Det er ikke sådan det virker Måske skal jeg restart, det kan være det er derfor Åh, oh, vent Er det dig? Er du mit pet? Vent, det er mit pet det der Kan jeg trykke? Hvis jeg nu trykker Det sker der ikke noget af, men det følger efter mig Hvad gør det her pet? Det er godt nok sejt Kan jeg lige smutte hen til nogle mennesker her? Hej mennesker øhm, Jeg har et pet Hvis jeg nu trykker på ham, hvad så? hvad hvis jeg trykker på Hvad hvis du står over ham der? Tryk på ham Skal så? Åh, oh, det nakkede ham bare no, what? Kan jeg bare få dem til at nakke den? Hvis jeg nu trykker på ham der Åh oh. oh. gør mit pet noget? Og oh, ham der har også det der virkelig gode sværd der Som jeg tror faktisk er det sidste, som vi ikke har Her Legendary noget Det tror jeg faktisk er det sværd. Det virker også ret godt Men What? Så jeg har bare et pet hvor er pættet nu henne? Åh oh, det er der Det er der Hej Pet. Kan du lige komme med mig her? Yes What? Vent så det vil sige at jeg kan for eksempel gå hen til ham der Åh oh, han prøver nu ikke Og så Dem Jep farvel med dig Åh <laughs> oh, nej Prøv her Jeg Jeg har tydeligt sagt at vi er venner Vi er sammen Om det her Nu skal du ikke til at gøre det der mod mig vel Vi er sammen om det her okay Okay, uh, ham der, han prøver igen Han prøver igen Og oh, hvis jeg nu er mit pet, send efter ham Efter ham Kom så fuld! efter ham fuld! efter ham Damit! og oh, sådan der. Gør det noget? Nej, oh, jeg tror ikke det gør noget Det er også, det, det er virkelig godt Det er vildt. godt, og oh, vi kan faktisk købe en legendary Nu selvom jeg ikke er helt, er helt sikker på, at uh, de legendary er særlig gode med Nu hvor vi har to godly Vi har fået, vi har fået et crimson wrath svær Øhm um, Hvis vi lige tager... Phoenix A Eller Phoenix A Legendary Gør den her noget Det slår bare Det ser meget mærkeligt ud Jeg ved ikke hvad det laver Ja der Den er lige ud over ham der Døde han lige Jeg har 20 kills Det var faktisk ret meget Okay øh, Men det tror ikke vi bruger det der Jeg tror faktisk ikke der er nogen af de her Legendary svært er særlig gode I forhold til de her to godlige ting vi har Og min fugl er der og så siger vi lige, du, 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 yep, med dig. Og oh, dig, hvis du ikke flytter der Jeg får med dig. Jeg har stadig forstået, at den fuld så meget. Det er som om, jeg kan trykke med den. Nej. <laughs> Dammit it. Kom nu. Det er selvfølgelig ærgerligt. Det er som om, jeg... Åh, oh, fuglen er derop. Men måske er det som om, jeg kan trykke, hvis jeg nu gør sådan der, og trykker med ham der. Eller jeg skal, skal de være meget tæt på, hvis jeg nu trykker på ham der. Tryk. Kan du efter ham? Hvis jeg nu trykker på ham der. Sådan der. Nej Jeg ved ikke helt, hvor tæt... Åh, oh, den skød den der. Hvis jeg nu gør sådan der igen. Den skyder noget mere Den er bare dårlig til at ramme Skyd så Den skyder Åh oh, han døde Jeg tror det var mig Jeg er 21 kills nu Hvis jeg nu Åh sk oh, han skyder Og oh, hvis jeg nu skyder den der Skyd den der Skyd den der Skyd For skyd der Skyd oh, Og hvis jeg bruger den her Whoop For øl med jer to Den er altså Det er den bedste den der Nej <laughs> Ah, men altså, altså det, det, er den, det er den bedste på en måde, men det, altså, men, ah. kan du godt lige lade være med det der. Men jeg tror, at den der Phoenix-ting, den er ikke helt så god. Men med mindre... Altså, den er jo meget god. Ikke? Prøv at se, der døde han lige. Og kan du, kan du skyde på ham eventuelt? Nej, okay. Det er færdigt nok. Kan jeg gå op ad den her væg? Det kan jeg ikke. Jeg kan nemlig... Åh, åh, åh! var det fuglen, der lige bar mig op der? Det synes jeg, noget, at... oh, hej med dig. Farvel med dig. Men bare fuglen mig lige op der. Åh, oh, nu er fuglen op i det. <laughs> Rip fugl. Men så det vil sige, var det fuglen, der bar mig op her? Fordi jeg kan jo ikke kravle op her alene. Så fuglen den tænkte lige, uh, værsgo Åh, oh, problemet var nu, nu skal jeg bruge fugl Fugl, kom nu fugl Der er to efter, er tre efter mig fugl Fugl Brugelig fugl oh, men altså. Det var da irriterende den der Hvorfor er den der fugl ikke noget som helst at lave Den kan ikke gøre noget Den er ikke helt så god Hvis jeg nu trykker på hende der Tryk Hende der, hun skal dø nu har, nu har jeg sat hende der som, uh, som en, der skal dø, ikke? Så hvis du nu lige Tag der lidt sammen Og hvis jeg nu lige bruger den der for eksempel yep. Så er min fugl også at flyve Det er sådan, det er sådan en boomerang Der bare flyver op. Det er måske den, er, den, er, den godt rundt den der fugl Og oh. Okay men nu skal jeg bruge fuglen Det er ikke en god kombi det her Fordi den her den, den får min fugl til at Ikke kunne gøre noget Og oh, sådan så er den oh, narkom der. er ned og nok ham der Næk ham. Næk ham. Du kan godt gøre det Du kan godt gøre det Kom, kom nu Yep. Og oh, du ramte ikke Okay, dammit, så, jeg, så gør jeg, jeg, det kan jeg ikke engang, den, den låter stadig Kom så, skyd ham! Skyd ham! Skyd! Skyd, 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 Du kan ikke ramme. Det er nu brugelig fugl. Kom nu, reload! Hvad er det for noget her? Jeg vil hellere den der, hvor man løber hurtigt, fordi så kan man sådan der løbe, og den, jeg tror ikke, der er særlig meget kuglevn. Cool på den her, der er der mega meget kulde, cool og på den her, den, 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 kan ikke finde ud af at ramme. Okay, hvis jeg nu trykker på dig. Jeg trykker alt, hvad jeg kan på dig. Target. Nu står der target over. Så nu skal du bare ramme. Nu har du bare ramme. Yep, der ramte du. Sådan. Endelig en gang, hvor du kunne ramme. Der er en, der har 65 kills. Vi, vi, har faktisk 25 kills. Det er da okay. Det er ikke godt, men det er heller ikke dårligt. Der er en, der har vinger der. Nå, det er nok, det er nok ikke det her spil. Det er nok noget andet. Uh, hvis jeg nu lige står hernede, og så lige pludselig bruger den der. Åh oh, nej, den forkerte vej. den forkerte vej. Ups, uh, oh, hvorfor er jeg takket? Hvorfor er der takket over mig? Fugl, skal, du skal da ikke slå mig, vel? Fugl, vi vender ikke fugl. Fugl, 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 fugl. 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 kom her, fugl, Fugl, du skal nok ham der. Du skal nok ham, fugl. Fugl, kan du være sød og skyde og ramme os? Kan du være sød og ramme? Ram, ram. Du skal bare ramme, fugl. Der er ikke mere til det end ram. Ram. Du ramte, men du dræbte ham ikke engang. Du er en brugelig fugl. Kom nu, fugl. Kom nu, fugl. Nej. Hvad er det, du er fugl, jeg har mig? Hvorfor? <laughs> Ej, det er en dårlig fugl. Jeg tror faktisk hellere, at jeg vil have en anden Legendary, eller en anden, øh Bare en af de der helt normale ting inden den her. Det er jo nu brugelig fugl. Okay. Jeg giver dig sidste chance. Kan du slå ham der? Kan du det? Okay, nu tror jeg lige, vi gør sådan her. Bare lige for, bare lige for sjov. Ikke bum, væk med dig. Og nu skal du løbe hurtigt. Og du skal nok ikke vende om. Det var nok det dummeste, du kunne gøre. Ja, yep, han vendte om. Vi har 27 kills. Det er da også meget godt. Men i hvert fald vil jeg bare sige tak for det. Så kigger jeg op på den her video. Hej dag skal vi... Nej, Hvorfor sagde jeg i dag? men yep, no, i hvert fald så vil jeg bare sige tak, fordi I så kan med video. Hvis I kunne lide den, må I da smidt um, like. Og subscribe til min kanal. Og så er der simpelthen ikke andet at sige, inden vi ses til næste video. Åh, nej, no, nej, no, nej, no, nej, no, nej. No, no. oh, Hej.